Time to get my things and quit this damn town for good. Se ud til, at vi har lidt mere at lave igen af hovedmissioner med Catwoman. Lad os lige gøre det. Home sweet home. Oj. Yeah. Miser. Jamen, så skete der ikke miserne noget. Undtagen hende, selvfølgelig. Is she dead? Hang on. She's waking up. Damn it. What are we gonna do? Kill her again. Kill her again. Wow. Det er noget rigtigt der. God dang it, jeg var lige et split sekund fra. La-di-da. Elegant. Where are my things? Tell me, or I'll slice you apart. Piece by piece. Two-Face has got him. He's at the museum. Okay? Thanks. So, you decided to come crawling back then, Harv. Pity. Oh well, time for this kitten to teach you some manners, once and for all. Se, det lærte vi jo i Telltale Games-serien, at Harley og... ikke Harley, Catwoman og Two-Face startede med at date jo, før det var ham til Two-Face. It's the cat! Det er sjovt, fordi i stedet for bat, så er det cat. Hvor skyder de fra? Hallo! Ja, okay, det virkede af en eller anden grund. Hvor skød han fra ham der? Der er noget, der skød på mig. Men... det var bare overstået nu. Okay, der skal man ind. Og level up, netop som jeg går ind. Fantastisk. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Yeah, did you see all that gear he had with him? Must have been from the cat. He sent Pauly B over to blow that bitch's secret hideout sky high. Hopefully there's little bits of burning kitty cat raining down over Arkham City as we speak. That'll teach the bitch to screw with Two-Face. Voldsomt alligevel. Hallo? Gik ikke så godt det der? Lige så stille og ro. Der er ikke sådan rigtig nogen steder at overraske dem fra. Jeg kan jo ikke komme derop. Oh wow. Så så de mig vist. Fang mig, hvis de kan. Come on, what are you waiting for? Hvad venter I på? You chicken, come and fight me, cat. Okay, lærer det. I fik tæveren tøs. Nå, nå. Jeg vil have mine ting! Ja, her har vi jo været før, men ikke som Catwoman. Der det var jo et sådan... jeg ved ikke om det er en sidemission, men... det var den mission, der sådan dukkede op med det samme, da jeg var færdig med Batman. Ja, don't think I've ever seen the boss so happy. Maybe it's true. What's Catwoman doing here? Dags. Åh, der er mange.
Hoi-ya! Sick spark. Blær, der skal have nogle slag. Ah, nej, stor Batman, der slukker for dem her. Hihihi. Nå. Er det den her vej, jeg skal? Jeg har ingen anelse. Må vi finde ud af. Her var også ingen ærlig anelse, faktisk. Swing down. Nej, det var den her vej her, det skulle jeg jo. Aha. Det her, det kommer nok til, at vi ikke gør det. Kom jeg herind. Ah! Nej, jeg skulle ikke den her vej her. Kom så. Der var vi. Så når katten ikke kan svømme, er hun nødt til at finde andre muligheder. I get it. Felt trophy. Snupper jeg det bare, det... Nej, jeg er intet imod. Think it is? Deep enough to hold one big ass shark. Still can't believe Penguin's got a shark in here. That's nothing. He also had some kind of monster under the iceberg lounge. Monster? Yeah, some giant... Look out! It's the cat! It's the cat! Uppercut! Det sagde på nogle store meloner, det der. Eller ikke, skal nok forestille sig at være. Jeg ved det ikke. Ah, så er der kommet Two-Face. Hey, HP par derop. Så skal jeg nok mod ham nu. She'll come straight back here for her pretty little things, and when she does, I want you guys to blow that bitch apart! I'm looking forward to it, sir. Good! This is our chance for glory. Word is Joker's dead. We all saw what happened to the runt that used to run this place. Ixima. We are the future of Arkham. We are the future of Gotham. Make Arkham and Gotham great again. Cut them in two. Nå, det er heller ikke så nemt at finde steder at gemme sig her. Eller, jo det er det faktisk. Haha. Hvis ikke det var fordi de sådan endte lige der. Den her følte lidt længere herover i. Aha. Kom nu. Jeg sidder sådan tit fast i usynlige ting eller noget. She'll be here. I know she will. I know she will. Nå, men det hjælper ikke ret meget, det her. Jeg kunne ikke komme så langt alligevel. She's coming. I know her too well. Kom nu, videre. Kom der en lige der. Så kan jeg ikke gå herop. Og det der virker af en grund. Nu er det så startet. Skummelt musik, det må betyde, at de har opdaget mig. Eller ikke. Skynd dig. I've got someone here. The first one who finds her gets to be my right-hand guy. Okay, så de har opdaget mig, men... Eller de opdager mig ikke, men de ved, jeg... Bitch, we need to stop her. Hurtig! Okay, han stopper lidt op nu.
down over here! What are you waiting for? Help me! Det er svært at se, hvilken retning de kigger i. I've got someone here! Hvad er det, de skyder med der? Hvor skal han nu hen? Hvorfor går han væk fra dem? Hallo? Hvad lavede han lige med hans sko der? Det er utroligt, de ikke sådan kigger dernede, hvor størstedelen af de besvimede her er. Kom nu vist. We need to stop her. Han burde kunne se mig. Ham, lige der. Men nej. Okay, men der er stadigvæk 4 tilbage eller sådan noget. Oh god! Everyone, get your asses over here now! Sen siger de alle som Chico derovre, men der er ingen, der går derhen. Klasse håndlanger. Klassiske håndlanger, skal nok ellers sige. Jeg vil gerne lige... Oh god! Everyone! Get your asses over here now! Jeg prøvede at komme derop på loftet, men det kunne jeg ikke af en grund. Get over here! What? Don't let her get away! This way! She went this way! Puh! Der er stadig 4 derop! Sammen med Two-Face, de bliver ved med at komme tilbage hele tiden! Eller du bliver bare ved med at komme flere og flere! Der er 4 der i! Der er 6 tilbage i alt! Er du gal, mand? Det tager tid, det her! Og det tager irriterende at kigge på det her. Det her inden for året, det her. Der er det meget nemmere med Batman, der er sådan lidt pænere at kigge på, det er det ikke her. Find her. Don't let her get to us. Er det Two-Face, der er der faktisk? Kan jeg lave en silent takedown på ham? Find her and skin that cat bitch. What are you waiting for? Help me. Oh wow. Over here. I found Catwoman. She's running. Jeg hopper lige ind i dem. Er du gal, mand? Time to die, kitty cat. Silent takedown. Var ikke noget takedown på Two-Face. Der føler jeg mig så lidt snydt. Sorry, Harv. This really isn't your night, is it? Now tell me where you've hidden the rest of my stuff, or I'll even out the other side of your face. I only took half. The rest I gave away. I win, bitch! Enough with the twos already. It just keeps getting you into trouble.
vi brugt så lang tid på det her, fordi jeg døde igen og igen, og der var 1, 2, 3 tilbage, og så skulle jeg starte hele vejen forfra, eller en utrolig dum årsag. Det var virkelig smertefuldt, det her. Nyt skin også, by the way. Just couldn't keep away, huh? Can't say I blame you. There's still work to do here in Arkham City. Good luck with that. Some enterprising individuals decided to help themselves to my things. I intend to get it all back. Det så virkelig underligt ud, da der var en kom svævende der, uden kappe på. Men det er jo fremtidens Batman, det her. Så et eller andet sted skal det give mening. Åh, hvor er det dejligt, når man skal skifte til Catwoman, så skal man komme hen til de her to katte her. Åh, hvor sødt. I think I'm going to enjoy this. Igen så det underlige ud, uden kappe det der. Jeg tænker, jeg lige så godt kan fortsætte med Catwoman, siden det er, vi er så godt i gang med hende. Så jeg skal åbne op for mit indforråd her. Og finde nogle af dem, som har mine ting. Det der så ud til at være en. Nice. Fik en. Og hans våben hygger sig lige der. Ej, hvor det godt. Og der er en derovre også. Nu er det sådan set bare katten efter musen, faktisk. Oh, wow, han så mig faktisk. Nej, det er ej. Det er sat med elendigt til det der. Javel. Må I fange mig først? Og kan jeg ikke faktisk se en del rundt omkring? Oh my god. Kom her, Dean. That's all of it. Now what's a girl to do? I could quit this crazy town, but where's the fun in that? Det har taget mig omkring en halv time at finde den sidste person der. Endelig. Nå, men nu har Catwoman det heller ikke mere at lave, udover at samle retro trophies. Så nu er det tilbage til Batman. Hey guys, I think we did it. He's gone. There's still work to do here in Arkham City. Mm-hmm. Hun siger ikke et ord. Hold da op. Men det var nok også sidste gang, vi kommer tilbage til hende. Der er jo ikke rigtig sådan med at gøre ved hendes mission. Men et par stykker at gøre med Batman, i det mindste.